det har været udfordrende. Det har været meget op og ned, synes jeg. Og når du sætter dig et mål om at komme i slutspillet, som vi gjorde, så er det skuffende. Når man ikke når det, det var vi selvfølgelig alle sammen skuffet over. Jeg synes, der var nogle gode momenter i løbet af sæsonen for os, hvor vi præsterer fint, både angrebsmæssigt og forsvarsmæssigt. Men problemet var, at det var langt fra at være stabilt nok, og når du kigger på det, in the end, så er det bare ikke godt nok. Så skal vi ud i det der Skive-kampe, som var en voldsom periode. Det var ret voldsomme 2 uger. Jamen, det er jo voldsomt, der skulle spille om at rykke ned og rykke ud af ligaen. Det er jo hårdt. Det er virkelig hårdt. Det er sindssygt vigtigt for spillerne, os trænere, klubben som helhed, byen som helhed, at have et godt håndboldhold. Men heldigvis synes jeg, at vi får leveret en rigtig god indsats i de der 2 kampe, og sejrene var sådan set aldrig i fare, selvom det var måske jævne kampe i 35-40 minutter, så vinder vi ret klart til sidst i begge kampe. Opbakningen, både herhjemme, hvor der er helt udsolgt, og så også i Skive, var outstanding. Og det håber jeg, at vi kan levere det spil, vi leverer i de der 2 kampe, for det synes vi spiller godt. Og det kunne være fantastisk at opleve den der opbakning i løbet af sæsonen, også som vi oplevede i de der 2 Skive-kampe. Hvis vi kunne få det ind i vores normale sæson, så tror jeg, det kunne være positivt for os. Det var synd, at der skulle sådan nogle kampe til at få det frem, både inde på banen, men også den her entusiasmen, der var også på publikum og på tilskuerpladsen. Det var nogle fantastiske kampe for os, sådan, når de var overstået, lad mig sige det sådan. Ja, det har været anderledes selvfølgelig at skulle kæmpe om nedrykning, end at spille om det danske mesterskab. Det er da klart. Jeg vidste med beslutningen om at tage væk fra Aalborg, der vil jeg også sige vink farvel til nogle danske mesterskaber, nogle Champions League-deltagelser. Så det er alt regnet ind, det vidste jeg godt, at jeg gik ind til. Og den her udfordring, der er her i Holstebro, vil jeg rigtig gerne prøve at se, om vi kan vende den, og det vil vi alle sammen rigtig gerne. Men selvfølgelig har det været anderledes ikke at skulle spille med i toppen, som jeg har været vant til. Det har været udfordrende. Det må jeg alle ikke kende. Men prøv at høre, jeg har været meget glad for mit skifte her til Holstebro, og klubben virkelig kommet ind under huden på mig. Og jeg kan rigtig godt lide at være her. Jeg kan godt se, at der bliver knoklet alle steder for at løfte her, for at vente her. Og det gør vi, som sagt, hver dag. Også sammen med spillene, sammen med organisationen rundt omkring. Alle i samme båd, og som sagt klar til at yde en indsats til at forvente det her. Jamen, først og fremmest er der nogle nye spillere, der skal ind på holdet, der skal integreres, både socialt og selvfølgelig ikke mindst spillemæssigt. Og med nye folk kommer der nye impulser. Der er nogle nye roller, der skal fordeles ind på holdet. Mig og Hesselund også, vi skal finde en måde at arbejde på. Så alt i alt glæder jeg mig allerede til at komme tilbage efter sommerferien. Jeg synes, vi får et spændende hold. Spændende unge fyre, der er klar til at knokle, til at komme videre i verden. Drengen, der bare vil fremad, som jeg glæder mig til at få ind på holdet og få dem til at bidrage til TTH. Jeg synes, at vi alle sammen næste år, alle rundt omkring, holdet på bænken, på alle i organisationen, fans, alle rundt omkring. Vi skal angribe den her sæson med kæmpe positivisme, være positiv omkring projektet, tro på projektet. Det er det, vi snakker rigtig meget med drengene om, tro på de ting, vi går rundt og laver. Tro på jer selv, tro på alle rundt omkring, tro på klubben, og så skal det nok blive godt på et tidspunkt.